Jeg har valgt at studere produkt- og designpsykologi, fordi jeg synes, det er vigtigt at lave design, hvor brugeren faktisk kan bruge det design, man laver, og derved også kan hjælpe brugeren til at få en bedre hverdag. Undervisningen er rigtig varierende, hvor vi blandt andet laver eksperimenter ud fra den teori, vi har lært i vores forelæsninger. Og vi analyserer de her data for så at kunne få vores egne resultater, og det er rigtig, rigtig fedt. På uddannelsen der får vi kompetencer inden for at lave brugertest, hvor vi har brugeren i fokus. For at kunne lave dem på bedste vis, så bruger vi vores siden inden for ingeniørfaget og psykologifaget. Jeg hedder Emma Sofie, og jeg studerer produkt- og designpsykologi.